Kom ind foran Alexander Lukas og Rasmus. Vi går videre til Higgiers. Hansen plus. Der er fart på her. Nu er vi stemt på Gilly den der. Og nu er jeg lavet, at han kommer ind i det sving, men det bliver der en anden plads. Efter måske en lille skift der. Vi kan godt se. Det er Bo. Det er Bo, undskyld, det er lillebror. Det er heller ikke til at finde ud af, at vi også mangler lidt.